Her er Lars. Han har fået en udfordring. At lære at spille violin. Men han kunne lige så godt lære at tale et nyt sprog. Eller lære at udvikle en app. For i en verden, der ændrer sig hele tiden, er det vigtigste ikke bare, hvad du kan. Men hvor åben du er over for det, du ikke kan endnu. Derfor hylder vi nybegynderen i os alle. Yes!